Lukas Andersen prøver. Lukas Andersen! Kongetræf for Lukas Andersen! Livet her er dejligt. Jeg har været glad efter, at jeg er kommet tilbage. Alle de ting, jeg har søgt, har jeg fået. Så der er ikke en finger at sætte på det. Selvom OB missede top 6, har Lukas Andersen jublet meget på det seneste. Hey! Det er en fantastisk afslutning på frisparksituationen her. Lukas Andersen, han er specialist. Dem er der mange af i øjeblikket i Superligaen. En vild kamp af Lukas Andersen. Ja, det er det. Hvor er det en fornøjelse. Spiller 1-2 med sig selv. Det er selvfølgelig først og fremmest holdet, der begynder at fungere bedre og bedre. Når man spiller på et godt hold, så er det også nemmere at fungere selv. Og så er det jo, at jeg gerne vil være en profil i OB, og at jeg gerne vil være med til at bære holdet via de ting, jeg kan. Og være en ledende figur, og både på og uden for banen. På banen har han scoret 4 mål i de seneste 4 Superliga-kampe. Det er Lukas Andersen! 2-0 OB! Jeg føler, at det er ved at være overbærende mod mit sådan absolut topniveau. Også fordi, at jeg har den her spilleglæde med, og den måde, jeg ligesom spiller på, jamen det er også meget på intuition. Der er selvfølgelig nogle rammer i form af taktik og sådan nogle ting, men de ting, som jeg føler, at jeg vil bidrage med på banen, jamen det er noget, der opstår i situationen og sådan en kreativ tankegang i forhold til fodbold. Så det er klart, at vi er ved at være overbærende, hvor jeg sådan selv er glad efter hver kamp. Står for Lukas Andersen. Spacerer lidt forbi. Da den nu 24-årige tekniker kom tilbage i sommer, var det især med et fokus for øje. Jeg havde lyst til at genfinde den glæde, jeg synes, der skal være ved at spille fodbold. Og spilleglæden er genfundet på Hornevej. Det er fantastisk. Der er spilleglæde hver dag og højt humør. Vi har nogle fede træninger, nogle fede holdkammerater. Og når jeg har det sjovt med at spille fodbold, jamen, så er det også den bedste side af mig selv, jeg viser. Elegant af Lukas Andersen. Og før jeg sådan føler, at jeg for 11 år kan være tilfreds, jamen så er det selvfølgelig, at man skal præstere på det niveau over en længere periode. Og OB'erne skal bare kværne på. Spille igen Lukas Andersen med afleveringen, som er lige ved at skære det hele fuldstændig op. Det er sådan, man bliver en topspiller, og det er sådan, man når ens drømme. Drømme, der blandt andet indeholder endnu et udlandseventyr og landskampe. Først og fremmest så har jeg også aftalt med mig selv og min familie, at vi fokuserer på OB. Og hvis jeg præsterer godt igennem det, og som jeg også snakker om før, viser mit niveau i en kontinuerlig periode, jamen så kan man begynde at tage stilling til ting, når der kommer noget konkret. Nu har en aflevering frem mod Lukas Andersen, og så bliver det til 5-0. Og nu er det totalt sammenbrud for Hobro. Og en fest og farver fra hjemvendte Lukas Andersen. Min endelige drøm det er, at jeg skal til udlandet igen. Og jeg har da også en drøm, ligesom alle andre, om at også kunne spille på landsholdet. En tur til udlandet ligger et stykke ud i fremtiden, for Aalborg-drengen har lavet en 5-årig aftale med hele Nordjyllands hold. I hele den periode, hvor jeg har været på leje, der har det ligesom været min første prioritet at forlænge opholdet her hos OB. Vi har et utroligt stort potentiale i holdet, og igen, det potentiale, der er, det tror jeg, alle kan begynde at mærke i hele holdet og generelt rundt omkring klubben. Så det er fedt at kunne være med til en ny start af et projekt, der forhåbentlig kan munde ud i noget stort. For en værd afslutning bliver blokeret, så stor chance til Lukas Andersen! 1-0 til OB! Men først venter det forestående gruppespil. Udefra set kan det måske godt virke sådan lidt svært at sætte sig op, men igen, så synes jeg, at den formgruppe, vi har vist, det er noget, som vi skal tage med videre, og det er noget, som vi skal bygge videre på, fordi at hvis vi får tanket endnu mere selvtillid der, end vi allerede har, så er der en pokalsemifinal og forhåbentlig et stykke ud i fremtiden noget finale i form af et slutspil. Og målsætningen er klar. Det er at vinde så mange kampe som muligt. Altså at blive ved med at præstere på det niveau, som jeg føler, vi har vist. Måske især de seneste 4 kampe. Og hvis vi kan det, jamen, så er jeg også sikker på, at der venter store ting forud. Så det bliver bare fedt, og det her med at bevise, at bare fordi at vi er sikret, jamen, så er vi slet ikke færdige med at spille i den her sæson.